Det her, det er Squid Game. Nu begynder jeg at vende mig om. Når jeg er helt vendt om, så må I løbe. Når jeg vender mig om igen, så jeg kan se ud på jer, så skal I stå stille. Ellers så dør I. Okay? Så nu ser jeg green light. Vi skal nå i mål. Hvornår skal han egentlig mål? Red light. Nu skal I alle sammen stoppe. Er der nogen, der bevæger sig? Alle sammen ikke bevæge jer, okay? Hov, jeg faldt. Alle sammen, der er ingen, der kommer til at bevæge sig. Oh my god. Green light. Nu må I bevæge jer igen. Løb igen. Hvorfor skal jeg være en af dem, der falder? Jeg giver ikke at falde. Alle sammen, vi skal alle sammen nå i mål, de fleste af os. Alle sammen, bliv ved med at løbe. Tiden tikker altså. Der er 3 minutter og 55 sekunder tilbage. Alle sammen, vi har virkelig ikke lang tid tilbage, så bliv ved med at løbe. Red light. Nu skal jeg stå stille igen. Er der nogen, der bevæger sig? Oh my god. Alle sammen stå stille. Green light. Nu må I bevæge jer igen. Alle sammen, der er 3 minutter tilbage. Alle sammen, løb igen. Alle sammen, løb. Red light. Nu skal I stå stille igen. Oh my god, der er flere, der dør. Der skal ikke være flere, der dør. Green light. Nu må jeg bevæge jer igen. Alle sammen, løb igen. Red light. Nu må jeg ikke bevæge jer. Oh my god. Okay. Oh my god, der er mange, der dør. Jeg hader den liv. Green light. Nu har jeg tid til at løbe ind i mål. Alle sammen, der er 10 sekunder tilbage. Jeg vil alle sammen skynde ind i mål. Jeg er så tæt på at være i mål. Red light, nu må jeg ikke bevæge jer. Jeg er så tæt på at nå i mål. Vi er så tæt på alle sammen at nå i mål. Green light. Jeg har de sidste sekunder til at nå i mål, ellers så dør I. Der er nu 5 sekunder tilbage. Jeg vil nå ind i mål. Jeg er så glad for, at vi begge når ind i mål. Red light. Der er vist nogen, der ikke nåede det. Skjul dem.